Her har vi Hans Opfinderhøj. Han er lige startet på karrieren som videnskabsmand. Eller hvad det hedder? Laboratorietekniker hedder han. Men det er vel det, der skal føre til, at han bliver videnskabsmand. Så derfor, så arbejder han med virkelig at få logikken bragt i orden. Så han ved, hvordan man gør det her. Vi har ydermere gjort ham både genial, og vi har faktisk gjort alt, hvad man kan for at gøre ham nørdet. Han kan ikke blive meget mere nørdet, end han er. Det vil faktisk være sådan. Han har allerede fået sit første gennembrud, og har nedskrevet en del til en øjeblikskonservator. Nå, nå. Klik på notesbogen. Nå, nå. Inden der må vi da lige ud og mødes. Ja. Vi må da lige ud og præsentere os og fortælle om vores nye opdagelse. Ja, vi skal lige snakke noget logik, altså. Jeg vil godt lige afsløre min geniale opfindelse over for dig. Se, ja, den er fed, ikke? Og jo, så kan jeg også fortælle sjove historier, og nu skal du bare høre min teori om rumvæsener. Den er spændende. Du ved, ingeniøren på 6. sal, han er der slet ikke, og det er meget sjovt. Bla bla. Hvad laver du? Nå. Nå, nå. Nå, er du bare hjemmekommende? Jamen, hvad med at komme ud og gøre et Steve, Steve. Pimbus. Geniale idéer, har du nogen? Nå, vi kan også spørge lidt til, hvordan dagen går, og vi kan også stige på nogle skyer. Ja, nå. Ja. Ja. Nå, det her, det er ganske behageligt. Ja. Nå, jeg tror lige, vi har fået vores første ven her. Tanja Lind. Fortæl en dramatisk historie, det tror jeg godt, vi kan. Jeps, Panaru. Og så skal vi lige begejstres. Jamen, skal vi ikke tage et billede sammen? Se lige. Og jeg tager lige mit kamera og øjeblik. Så vi tager lige et billede sammen. Jalurva Kitsuni. Tag et foto med. Ja, tag et foto med sådan en. Sådan. Ja, det er måske meget godt. Skal vi lige overmættet? Nå, måske lige sådan der. Sådan. Ah. Negativ. Modlys, overlys, den der, tror jeg. Det er et godt billede. Sådan. Vi snupper lige et til, sådan. Kimba Darfi. Himna Bajib. Ah, Dravois Nerzi. Warb Delso. Tribs. Jeg vil godt lige beskrive en ny idé, altså jeg tænker, at hvis man nu kigger på de der små ting, ikke altså? Åh, okay. Nå, farvel. Nå, men nå. Vi træner lige lidt programmering her. Inden vi går på toilette og snupper et hurtigt måltid yoghurt. Sådan. Hans Opfinderhøj er jo langt mere aktiv end familien Kedelig og laver mange, mange flere ting i løbet af en dag. Og nu, der skal han sove. Han har heller ikke noget pingvinsyn, og han er trods alt opdateret til et lidt bedre fjernsyn.
Jeg har allerede sørget for at få lidt ud af dagen, og har fået noget mere færdighed med sig og sådan. Så snupper han lige noget mad. Nå, han har været på toilet og i bad og... Whoopty. Så. Ja. Han er lidt fokuseret, den her. Så han kan godt. Vi skal på arbejde om 6 timer, så vi må hellere lige spise lidt. Så kunne det være, at vi skulle gå ud lige og bruge vores apparat her et øjeblik. Ja. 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 Ja, måske. Nå, det er nok en god idé. Skal vi lige snuppe en yoghurt, inden vi skal på arbejde? Og måske lige gå på toilettet og sådan lidt. Programmere lidt. Kunne også være en idé. Lige så vi ved, hvordan computeren virker. Jamen, vi skal lige ud og være lidt fokuseret igen, tror jeg. Fokus skal lige lidt tilbage. Vi har lavet 2 gennembrud. Det er okay. Måske skulle vi lige have en slapper, inden vi skal på arbejde. Lige sådan en lille halv en. Jamen, vi kommer nu. Vi skal straks ud og se, hvordan han klarer hans første dag på arbejde. Første dag. Velkommen til direktoriet for fremtidssimmer. Du er for travlt med at få vigtige eksperimenter, forske ny teknologi og måske ordentligt købe. Interagere med rumvæsener. Det er dig, der skal få videnskaben til at arbejde for det gode. Håber vi. Nå, men velkommen til. Ja, det vil sige, at man kan egentlig også arbejde for det onde. Ja. Skal vi lige præsentere os for vores kollega? Og finde en øjeblik. Ja, lad os se, om vi kan det. Lad os se, om vi kan opfinde. Lad os se, om det går godt, det her. Mm-hmm. Lad os lige se, om vi kan brainstorme lidt med maskinen. Ja, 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 ah, nej. Ja, måske, ah. Ja, ej. Tænd for dig. Lad os se. Så, den virker da meget godt. Træn en analyse. Hvor finder vi ud af det henne? Okay. Ah, ja, træn analyse. Ja.
Så kunne de måske gå herover og spørge igen. Venlighed. Be om noget metal. Nu har vi lavet en analyse her. Så går vi hen og spørger, om han har noget metal. Eksperimentere. Vi er lidt med. Ja, ja, det var hyggeligt at stå og sladre. Det kan vi ikke nu. Analyse, et stykke metal. Lad os se. Sådan. Så. Lad os lige snakke med lidt med vores opfinderrobot, fordi det skal vi også nå, inden vi går hjem. Så. Nå, nå, vi er allerede blevet forfremmet her på første dagen. Hun tjener 8 simoleoner mere. Hun gjorde en fantastisk indsats. Så hans opfinderhøj, han er dygtig til hans arbejde. Han kan det skidt. Så det er jo bare med at være der. Genial, og så kom der ud af. Jeg tror, det her det er godt for første afsnit. Vi har været på arbejde. Vi har set en forskerkarriere. Vi har gjort en masse ting i forskerkarrieren. Og vi blev forfremmet til opfinderassistent allerede første dag. Det synes jeg egentlig er meget godt klaret. Så nu kan du jo prøve at se, om du kan klare alt det der med subscribe og like og dele og alt det der, man gør på YouTube. Og alt imens, så går hans opfinderhøj i seng. Og så ser han dig nok i morgen, eller en anden dag. Eller om 3 år, eller 4 uger, eller hvad det nu bliver. Så, tak for nu.